Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Det her bliver en video om, hvor at vi lige skal ud til vores hest. Vi har nemlig fået en hest for ikke så lang tid siden, og den hedder Blume, og den skal vi ud til nu. Og så tænkte jeg lige vil lave en YouTube-video om det, og så vise Blume, vores hest. Og nu kan I lige se, at vi er på vej derhen. Nu er vi simpelthen lige på vej derhen. Så tænker jeg bare, at vi ses, når vi er derude. Så er vi kommet herud, hvor vores hest står, som I lige kan se nu her. Nu er vi simpelthen kommet herud her, hvor vores hest står. Så den går, der er herude. Så er der også andre heste. Her. Så er der sådan en ridebane der. Så det er simpelthen her, hvor vores hest Blume står. Så er den stald dernede. Der står den i stallen. Så er der en stald herinde, som I kan se. Og så står Blume så herinde. Som I lige kan se her. Her. Så. Og nu kan I lige se Blume lige om lidt. Vores hest. Så kan I også lige se resten af det herude. Her. Så er der sådan nogle marker. Dernede bagved, så en stor mark dernede. Så kan I lige se det her. Og jeg går ikke så meget op i heste. Vi har bare en hest herude. Så det er ikke fordi, det er min yndlings dyr heste. Så. Men vi har bare en hest herude. Selvfølgelig kan jeg godt lide heste, men det er ikke lige mit yndlingsdyr. Så er der en mark her. Lille mark her. Og så er markerne så herover. Hvor der også er nogle andre heste. Her. Så er der en mark her. Og en mark her. Dernede står Blume, så vores hest. Så dernede står hestene. Og det er vores hest, Blume, så nu skal vi så lige hente den og tage den op i stallen. Så, det er den simpelthen, vores hest. Så her er vores hest, Blume, simpelthen her, som I kan se. Her.
Og nu skal vi lige tage den op i stallen. Tag Blume op i stallen. Som så er det op. Ja. Jeg går lige den her vej ind. Det bliver varmt. Så er hun lige kommet indenfor her. I stallen her. Her er hun simpelthen. Kan I lige se hende igen? Her. Der er hun. Og nu har hun lige fået noget foder her, som I kan se. Så er Blume lige kommet ind i boksen her, som I lige kan se her. Nu er hun simpelthen lige kommet ind i sin boks her. Ja. Og lige om lidt, der skal Blume ned til marken igen, for vi skulle kun lige op og give hende lidt foder og gøre noget. Så lige om lidt skal hun ned til marken igen. Så er vi lige på vej ned til marken her igen, og det regner meget, som vi kan se. Så er Blume lige kommet ud på marken igen her, som I kan se. Og nu tænker jeg egentlig lige at vi slutter den her video af og sige tak fordi I ville se med. Håber I nød videoen og kunne lide videoen. Så må I meget gerne abonnere og like videoen. Så. Vi ses i næste video.